Hvad laver du, skat? Jeg vil gøre for at finde en kat. Hvad for noget? Jeg vil gøre for at finde en kat. Hvad render du og laver? Er det posedamen, der kommer der? Har jeg ikke sagt det til jer? Jo. Men sig mig engang, hvad er det, du laver? Jeg samler flasker. Til hvad? Det er fordi, at vi er på sådan en campingplads, hvor at man kan få penge for sådan noget. Så går man op i en kiosk, og så kan man få pant for dem. Og det er gratis penge. Så du har fået 2 poser med, plus du har en pose stående hjemme hos Sofie og Martin eller hvad? Ej, altså. Der var 3 dåser derovre. Og jeg hoppede til det. Fordi det havde jeg ikke lyst til. Du ligner totalt posedamen. Jeg har de her 2 poser, og jeg har allerede tjent 34 kroner på andre, som jeg er gået rundt og samlet. Og hvordan foregår det så? Man skal, altså, der er nogle specielle steder, hvor man gerne vil tage, fordi at så er der for eksempel det sted, hvor jeg tit går hen og tager fra, det er lige ved siden af en hoppepudser. Hvis man gerne vil op og hoppe, så kan man lige tage nogen med hjem. Det er sådan en skraldespand-agtig, men hvor der står dåser, og der er der mange, der kommer hen og tager. Og så, når man har en masse, eller bare lidt, hvis man har lyst, så kan man gå hen og pante dem i kasken, og så kan man få penge for det. Og jeg tror, det er fordi, at så hjælper man med at holde campingpladsen ren fra dåser og sådan noget. Har I lyst til at få vores plads? Der kommer en til autocamper. Jeg har altså overhovedet ikke talt, hvor mange jeg har. Nej, det må du tælle i morgen så. Filmer du? Ja. Hej. Nu går vi ind i Jamen, jeg ved ikke, om far Selma er ikke herinde, eller hvad? Nå. Okay. Se, hvad fik jeg en mand. Men August, så pas nu på den der pose, hvor den gik i stykker, skat. Ja. Men hvad skal jeg gøre af det?